Hej så alle sammen, i dag der spiller vi Minecraft. Vi spiller på en server, som også er blevet spillet på Exitcraft. En server, vi har bygget på i lidt tid nu. Vi har fået noget meget diamond og... Ja. Yeah. Hvis du ser den her video, tjek lige hvor meget diamond vi har. Ja, det er altså rigtig meget. Rigtig meget. Gå lige ind i huset og kig. Ja. Jeg går lige op og viser dig det. Ja, han kan også se det på dit inventory. Ja. Diamond armor. Ja, og så er der 2 diamond hakker og sådan noget. Og herhen, hvis man kigger i vores kister med mineraler i, så er der over en stack diamond og masser af guld og hejs og sådan noget. Så det er en god gem det her. Ja. Altså, det bliver en fed gem det her. Kan jeg bare mærke. Har vi noget grus? Ja, 4 stykker. Så læg det lige i grus. Nå, kan du ikke lige gøre det hurtigt? Jeg har 8 jern, den ligger lige over i mineralkisten. Dut. Og det gør jeg også med lapis. Det tæller også med sådan en grus, ikke? Jo. Kommer over fra grus. Der. Hvorfor fanden har jeg redstone og sådan noget her i? Får lige det der. Det er kraftigt meget fedt. Har vi? Hvor meget? Fuck. Det er meget. Ja. Yeah. Jeg ved, hvad vi så skal lave nu. Gulerødder. Kartofler. Kartoffels. Ej, lå der noget? Der er også nogle Gulerødder. Gulerod. Jeg har 2 endnu. Værsgo. Bup. Og grunden til, at man ikke kan se Malibu skin, det er, fordi det er ham, der har created serveren. Så ja, der er lidt problemer i Minecraft i forløbet med, at dem, der har lavet igennem, man kan ikke se deres skin, så. Men hans skin, det kan man se på vores UHC-film, når den endelig kommer. Ja. Eller, den kommer over før den her, så. Ja. Hop. Så. kommer ikke til at vare så længe. Nej. Vi har ikke så lang tid tilbage. Så det bliver en lille kort film, den her. Nej. Det bliver ukrudt. Ja, den bliver måske på 20 minutter eller noget. Diamond til august. God idé. Må jeg lave det? Nej, Okay. Se, så går vi lige herned og tjekker deres, vores mobfarm. Gør det sådan her. Tager lige den her. Malte, hvordan sætter man den i hurtighed? Sætter den i hurtigt? hvorfor? Fordi de skal sgu da ikke bare sidde og kigge på, at jeg går med. What the fuck? Der er ingen grund til at sidde på den. Nedtur. Nej. Malte, der er et hul i gangen dernede af, et eller andet sted. Der er også et hul lige her. Så kigger vi ind her. Ja, se, der er en zombie spawner. Der kom sgu mange zombier der. Går vi lige herned og tjekker. Jeg ved, hvad vi har fået. Et stykke stegt kylling, en kartoffel og masser af rundt kød, 2 blækposer, noget krudt og noget brosten. Ja.
Ikke noget jern endnu, nej. Eller noget zombiehoved for eksempel. Ja. Ja. Kan jeg vide, hvad vi så skal lave nu? Jeg har lige lavet en kiste, hvor så er på den skave. Okay. Kommer noget til dig? Nej, jeg kommer til dig nu. Nu har de fået mobfarmen at se. Men pas på det kæmpe hul, der er i væggen der. Eller, gå du. Det er dig, der har minet det. Nej, det er sgu da ikke. Jo, det er sgu da. Så ser vi det. Det er dig, der lavede en mine dernede. Ser vi det. Okay, så er det mig. Fint nok, så er det mig. Og som det er mig, der har lavet potteplanten. Kamp. Fuck, nogen svær. Hvad var det nu, jeg ville lave? Så jeg lavede sgu mange svær. Ja. Fanden var det nu, jeg skulle lave? Nå ja, nu ved jeg det. Jeg skal have en skovl. Tag det der unbreaking fire aspekt svær. Sgu da et mega vildt svær. Bup. Bup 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 bup. Bup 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 bup. Jeg skal et specielt Bup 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 bup. Bup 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 bup. Har du nogen silkebebrænd hakke mere? Jo, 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 jo. Hvorfor da? Du har 2 silkebebrænd hakke i din kiste. Du må godt tage en af dem. Ja, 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 ja. Jeg har taget den mest effektivitet. Mest. Den hedder effektivitet 3. Ja, ja. Den er bare fra 80'erne. Going to nether. Det mener du ikke, vel? Går du seriøst til netter? Ja. Nu skal jeg have en af mine gamle venner tilbage. What the fuck? What the fuck, hvad? Der var et sort får i net. Sejt! Overpowered. Ej, men altså, jeg tager lidt. What the fuck? What the fuck? My friender. Ej, men altså, jeg tager lige hurtigt en video af det. Hvad for en note? Jeg tager lige hurtigt en video af det sorte får, så du lige kan lægge det ind på din video. Så stop lige hurtigt din video, og bare så stille. Det var så et lille klip af det sorte, det får, så den nu dræber. No! Jeg blev nødt til det. Nej, jeg kunne sgu da selv have filmet det, og så ville jeg have sunget A black sheep in the netter, a black sheep in the netter, and I will don't kill it, so the zombie pigmen can kill it. Ha! Jeg mistede ikke, og jeg er også spænder. Olaf! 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 Olaf, herhen. Det er som død. Nej, han er ikke. Han Hvor lever. kommer den fra? I make it! Halløj. Har du lavet en ny? Nej! Overhovedet ikke. Selvfølgelig har jeg det. You don't kill it. Navneskilt, så tror jeg ikke, den bliver væk. Hvad? Jeg mener ikke, den bliver væk, hvis vi giver den et navneskilt. Har vi et navnskilt? Nej. Nå, fuck det. Hvor du ondt. Nå. Vi skal også lige se, hvor meget smaragd vi har. I alt har vi 12. Bup. Yeah. Hvad skal jeg lave? I'm the best gamer in the world. Og forresten, gå ind og se en, der hedder PewDiePie. Han er rigtig god.
Han er meget sjov. Men ja, jeg synes, I skulle se ham. For Eller se Exitcraft. ja, se Exitcraft og Kiss Eye og World to Shore og alle mulige forskellige film. Lige nu kigger I på Victor to Show. Ja. What the fuck? Hvad er det for et bedrift? Det er, hvor man skyder en af gassens ildkugler tilbage i dens face. Har du ikke prøvet det? Det var at slå til den med et sværd. Eller skyde den med en pil. Ja, det er fucking sjovt. Så hvis jeg skudt sådan en 12 gange eller sådan noget. Silkeberøring. Ej, shit, hvor ser det fedt ud, hvis det er med silkeberøring. Nå, det var derfor, du ville have den. Fordi så kunne vi lave det fede. Så jeg kan komme tilbage i den normale verden, så kan du filme, imens jeg gør. Imens jeg hakker alt sammen. I am the biskop in the shit. T-weather Claire. Oh fuck, der er 2. Au. Min hakker lige nu, så vi laver lige et klip, indtil den stopper med at hakke. La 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 la. Okay, så er vi tilbage. Ja, den hakkede lige lidt, men det kan jeg se, det begynder den også lidt på nu. Så, men vi må bare lige leve lidt med det. Ja. Ja, Malte, det gjorde jeg. Fordi jeg kan. Nu skal jeg have noget mamse. Nu vil jeg ned i net, der jeg... Ja, når jeg har 2 stacks, kommer jeg tilbage. Okay. Nøj, de gulerødder allerede har jeg højt op. Halløjsa hest. Og du har intet navn. Jeg har allerede en titel til den her video. Hvad skal den være? Det sorte får en næppe. Ja. Good idea. Sluk ild. Sluk ild. Ej, okay, nu kan jeg høre det fucking gas igen. Sluk ild. Sluk. Der er det. Sluk, sluk. Sluk, Back in your face. sluk, sluk. Jeg lavede Sluk, det sluk, back sluk, in sluk, your sluk, face. sluk, sluk. Sluk, sluk, sluk. Ah! Ah! Fire, fire, fire. Ah! Fire in my ass. Ah! Pjua. Jeg gik den ild væk. Hallo? Okay, jeg har lige lidt mere end 2 stacks. Seriøst? Halløj. Hvordan vil du nu komme tilbage? Glass kill. Jeg tænkte ikke lige på det. Hvor er dine arme? I min chest. Så, ha! Tag den. Den havde du ikke lige tænkt på, var. Fanden er den? Bup. Nu kan man sætte til kill. Det var så ikke meningen. TB Malibu. Hvad er det? Au. Jeg har ikke engang min hak på mig. Hehe. Fenchgate. Duk. Dum. Yeah. Den er til jer for. Gave fra mig til jer. Så. Der er 1 stack tilbage. Hold da op. Stacks, det bliver ikke så meget. Hop. Dup. Ha, jeg er hurtigere op end dig. Kom nu. Ej, for helvede nu. Nej. Op. Så. Okay. Ha, jeg er højere op end dig. Nu hakker jeg dem. Tryk F1, så vi kan se det hele.
Og alle sammen i chatten, når det er, så husk på den, der har spillet UHC med Malte her. Husk at skrive, at Tyson han er en prut. At han skubber Malte i lava. Ja, det var faktisk slet ikke sjovt. Nej. Altså vi kunne have vundet Han den. sagde, at stadions diamanter, altså ved time, vi stiller det. Nej. Vi deler. Ja. Oh. Sidste gang du Hov. var hos team. Men, der ligger en bag dig. Så, ej, det ligner faktisk pude. Okay, kom ned, kom ned. Hop. Au, nu mistede jeg liv. Jeg har noget til dig. Og et dejligt minde fra det sorte får. Ja! Okay. Det er fedt. Det var det snart færdigt. Jo, det er den. Vi ses i næste video. Bye bye.